Er det nemt at være iværksætter i Danmark? Det taler jeg med dig om, Christian Ziegler. Du er serieiværksætter, og så er du stifter af Shopbox. Og kan du starte med lige kort at forklare, hvad er Shopbox? Ja, tak fordi jeg måtte være med. Shopbox løser et meget, meget enkelt problem, men som også er et meget stort problem. For alle de mennesker, som gerne vil starte deres egen forretning, lad os sige for eksempel, at du gerne vil starte en blomsterforretning, så har vi gjort det sådan, at du kan gå ind på vores side, og så kan du få alt lige fra en kreditkortterminal til en kasseskuffer til en iPad, og så kan du faktisk på 24 timer få det hele leveret og komme i gang med at sælge dine produkter med det samme. Og det i sig selv er ret så revolutionerende, og det har vi rigtig mange kunder i Danmark, som er meget glade for, at det er så let. Og du er jo iværksætter i Danmark, og hvad mener du, udfordringerne er ved at være iværksætter i Danmark? Jamen, nogle af de største udfordringer, synes jeg, handler om, at det ikke nødvendigvis er let at være iværksætter i Danmark, rent sådan økonomisk. Alle iværksættere, og selv de største virksomheder, er startet et sted. Og de havde som regel ikke særlig mange penge til at starte deres forretning. Og jeg synes, det er det grundlæggende største problem, vi har i Danmark, det er, at man ikke nødvendigvis får en form for skattefrihed i en periode, men at man rent faktisk ligesom faktisk bliver nærmest bliver straffet for at skulle starte sin egen forretning, fordi man bliver pålagt en masse skatter og skal ansætte dyre medarbejdere. Så jeg synes, det kunne være en god idé, hvis der var lidt mere skattefrihed, i hvert fald i det første år eller to, som er så kritiske for nye virksomheder. Og det er jo, hvad skal man sige, lykkedes dig alligevel at starte en succesfuld iværksættervirksomhed op. Hvordan har du ligesom klaret dig igennem det her? Jamen, fra en meget tidlig alder, så tænkte jeg, at jeg gerne ville være meget rig og en stor succes. Så jeg har altid sparet en masse penge op og gået med aviser, da jeg var helt lille, ja, hver dag. Og så på et eller andet tidspunkt havde jeg selvfølgelig penge nok til at starte min egen forretning. Men selvom jeg havde nogle penge, var det faktisk rigtig svært alligevel. Men jeg har nok altid bare kæmpet med næb og klør for at tjene nogle penge og få det til at ske. Så jeg tænker ikke så meget over det, men jeg ser mange iværksættere, som har svært ved det her, hvis du har været ansat et sted i lang tid. Du har et vist levestandard. Det er svært at starte op faktisk, fordi vi har sådan et højt niveau. Er der nogen, hvad skal man sige, fordele ved at starte som iværksætter i Danmark? Ja, det synes jeg helt sikkert. Danmark er jo altså måske det land i verden, eller en af de få lande i verden, hvor alting er mest organiseret. Sådan noget som NemID er jo helt unikt, for, hvis du bare går syd for grænsen. Og derfor så kan man sige, at der er mange administrative ting, som er meget bøvlede i andre lande, som er meget lettere i Danmark. Så det synes jeg faktisk, at vi gør rigtig godt. Og så er der så rigtig meget viden, sådan noget som CBS i dag her. Det er jo, vi er et land, som kan dele viden meget bedre. Og vi har nogle dygtige mennesker. Det er bare ærgerligt, at vi ikke har flere, der tør at starte. Og hvordan bruger man viden, når man så skal være iværksætter? Jamen altså, man kan sige, den verden, jeg lever i, som er IT, der er viden jo alt, altså, og erfaring med den viden, og hvordan du håndterer den viden, og hvordan du bearbejder og tager beslutninger ud fra den viden, du har. Så viden er meget, meget vigtig, og det er også derfor, vi ser mange virksomheder i Danmark og Norden, som tænker nyt og som tænker intelligent. Men nogle gange har vi et problem med sådan, ligesom at tænke det stort også, og ligesom få tingene til at ske, fordi vi kan ikke lide at arbejde så meget, vi kan godt lide at tænke rigtig meget. Og det er jo så en af de fordele med det. Det, man skal kunne som iværksætter, det er det her med at få tingene til at ske. Ja, man skal smøre ærmerne op, ikke? Og få tingene til at ske. Og det kræver rigtig meget. Og det tror jeg også, det er derfor, mange ikke rigtig kommer i gang ordentligt, eller sådan giver op for hurtigt. Det er fordi, det er simpelthen også hårdt arbejde at starte. Og det første mange år, der er ikke nogen, der kender dig. Og lige pludselig, når jeg står her i dag for eksempel, så er der jo mange, der synes, Shopbox er det fedeste i verden. Men for 5 år siden, da vi startede, det var der ikke nogen, der forstod præcis, hvad det gik ud på. Og sådan er det for alle iværksættere. De bliver ikke forstået, sådan, i hvert fald ikke først baglæns eller bagefter. Ja, og det er jo lykkedes jer at få 35 millioner kroner i investeringer i jeres virksomhed. Og hvor landemæssigt er de her penge kommet fra? Ja, 12 millioner cirka er kommet fra Danmark, og de sidste 23 millioner er kommet fra udlandet, fra Sverige og fra England. Og hvordan tror du, det kan være, at der ikke er en større del af de her investeringer, som kommer fra Danmark af? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså i min situation, der har jeg også haft en anden exit, og har et ret stort netværk uden for Danmark, og derfor har jeg selvfølgelig søgt derhen, hvor pengene, eller hvor folk forstod det hurtigst. Ja. Der er nogle gode fonde i Danmark, der er en god struktur omkring business angels-miljøet. Det, som der måske er problemet, som også blev snakket om her i dag, det er, at vi er ikke så gode til at gå ind tidligt. Vi er ikke så gode til at tro på, at det kan blive stort. Vi er mere, altså fondene og så videre, mere interesseret i, når du har etableret en forretning, og så går ind og hjælpe. Men der er det måske, det er ikke for sent, det er selvfølgelig stadig godt, men vi skal have gang i meget mere af det første led, altså hvor man tør tage noget risiko. Og hvad tror du, det skyldes, den her frygt for at tage risiko?
Jamen, jeg tror, det ligger meget dybt i vores gener, altså som danskere, eller sådan den her kultur. Det hele ligesom er meget, der er noget jantelov i det selvfølgelig. Der er også noget kulturelt i det. Hvis man ikke træder udenfor, så ser man stadigvæk ikke godt ud, ikke? Og der er meget angst, tror jeg, for ligesom, at hvad nu, hvis det ikke lykkedes? Og Danmark er jo et land, hvor vi har så meget sikkerhedsnet, så man kan jo også bare ligesom leve indtil man dør. Man behøver jo ikke at starte en virksomhed for at få brød på bordet. Så derfor er der ikke så mange, der er nødt til at gøre det. Og der ser du i andre lande, hvor de virkelig altså er på spanden, hvis de ikke gør det. Jamen så har de en helt anden ambition. For hvis de har et år til at gøre det, så får de nok ikke flere chancer end den. Hvor ser du Shopbox henne om bare et år? Om et år, så har vi mange flere kunder selvfølgelig, og mange flere glade kunder. Og så har vi udviklet nogle flere løsninger, sådan så man giver flere data tilbage til vores kunder, så vi kan begynde at hjælpe vores kunder meget bedre med at tage beslutninger om deres forretning. Og det vi virkelig jo ved med Shopbox, det er at gøre administrationen, altså kan man sige, til en ting, som bare er der. For der er ikke nogen, der interesserer sig for administration. Det er i hvert fald meget få. Og derfor så håber jeg om et års tid, at vi rent faktisk har et system, som kan tage beslutninger og kalde folk på arbejde og andre ting, som de fleste iværksættere faktisk ikke rigtig gider. Og på længere sigt, hvad er så ambitionen? Ambitionen er, at alle dem, der bruger Shopbox, skal kunne dele data med hinanden og tage beslutninger om alt muligt, og så i princippet kalde folk ind. En af grundene til at starte Shopbox er, fordi jeg gerne vil have et højere serviceniveau. Så vi for eksempel har noget til restauranter, så de kan spørge gæsterne, hvordan det var at være på restauranten, ligesom hvis du har en Uber-oplevelse. Det bliver vigtigt for os at sørge for hele tiden, at kvaliteten i det, ja, vores kunder laver, er rigtig god. Og det kan man gøre med sådan systemer som Shopbox. Og hvad med dine egne ambitioner? Er det at være leder i Shopbox for altid, eller skal du videre på et eller andet tidspunkt? Jeg er en vedder, og jeg er meget god til at starte ting. Og også god til at gå ind i det samme træ rigtig mange gange, som du kan se. Men jeg er ikke den bedste til at føre tingene videre. Jeg har startet nogle forskellige virksomheder og fået dem til et vist niveau, og så har jeg solgt dem til nogen, som har været bedre til at bruge dem til noget. Og det synes jeg er smukt. Altså for mig er det godt at skabe. Men ikke nødvendigvis at føre det igennem til, at jeg ligger på mit dødsleje. Og lad os det være de sidste ord i dag. Tak skal du have, fordi du var med. Selv tak. Det var hyggeligt.